Er du alene og skal op i kajakken, så har du kun dig selv, din teknik og det grej, du har siddende på kajakken til at hjælpe dig. Du kan jo forsøge dig med at kravle op på kajakken bagfra, eller måske fra siden. Det er lige meget. Jeg giver ikke 5 flade øre for dem som redninger. Jeg har ellers set dem praktisere de meter høje bølger. Men kan du ikke holde balancen, mens du sidder i kajakken, så kan du i hvert fald heller ikke, mens du sidder uden på en måske halvfyldt kajak. Men leg bare med det. Det giver god balance. Og den dag, du kan i store bølger, ja, så vælter du jo heller ikke. Roer du alene, og roer du ikke altid langs kysten, anbefaler jeg, at du medbringer en par gejflyder og en pumpe, og lærer at bruge dem. De skal stues således, at du kan nå pagajflyderen, mens du ligger i vandet, og pumpen, når du sidder i kajakken igen. Mens du ligger i vandet ved siden af den væltede kajak, sætter du pagajflyderen på pagajen, inden du puster den op. Hvis du da ikke bruger en af skum. Det er hurtigere, men den fylder meget i det daglige, og da vi jo skal begrænse alt skramlet på dækket mest muligt, så er den måske slet ikke med den dag, hvor det virkelig gælder. Når flyderen er monteret, vender du kajakken så hurtigt som muligt, og forsøger under hele øvelsen at holde vandet ude af cockpittet. Nu har du en pagaj med en flyder i den ene ende, som du kan bruge som udrækker. Du kan bruge eventuelle liner, du har bag cockpittet, til at holde pagajen på plads, vinkelret ud fra kajakken. Det er selvfølgelig en fordel, hvis du lærer at komme op uden at bruge liner og lignende. Så kan du jo komme op i alle kajakker. Selv ligger du ved siden af cockpittet og med pagajen bag cockpitkanten. Læg bladet med trækfladen nedad, så du holder fast i den og bagerste del af cockpitkanten med den hånd, der vender agter. 4 fingre på pagajen og tommelen under cockpitkanten. Den anden hånd har fast over på den anden side af cockpittet. Selv har du lidt skæv front til cockpittet og kigger ned agter, mens du svømmer baglæns med benene, så du kommer helt op og ligger i vandoverfladen. Så kan du nemmere hage eller svømme dig ind over kajakken, så du ligger og presser pagajbladet ned med brystet, mens du stadig kigger ned agter. Benet nærmest pagajen bruger denne som støtte for en benkrog. Det andet ben svinger du op i cockpittet, mens du hele tiden holder lavest muligt tyngdepunkt. Når du skal have det andet ben i også, lægger du hånden ud på pagajen, så du hele tiden har vægten ude på pagajflyderen. Det er meget vigtigt, især nu hvor du skal vende dig i kajakken og bliver nødt til at skifte hånd på pagajen. Når du sidder rigtigt, så behold pagajflyderen på, indtil du har fået overtrækket fri. Du sidder sikkert på det. Du skal sikkert også have pumpet vand ud. Så husk altid pumpen, hvis den ikke er indbygget i din kajak. Det er den måde, jeg har det bedst med, mens andre foretrækker at kravle op bag pagajen. Altså op på agterdækket og hen over pagajen med begge ben for at komme ned i kajakken. Virker denne bedst for dig, så brug den.